Ej. Nu vil jeg altså til Danmark. Vi skal bede om en afgørelse. Ja. Ja. Tiden går. Ja. Tiden går. Benprotese er det rigtige svar, Ulla. Ved du hvad, du lige har? Du har lige vundet. Ulla for det, jeg har vundet. Og det er jo en af den slags ting, der sker, når man kigger med 20.05 naturligvis. Og Ulla, der følger denne uges hovedpræmie, Shibidua Altankasse, et sæt. Og naturligvis også en lille bonus, Palle Holgersens seneste LP i den lille ølbutik. Og ved du hvad, den får du med oveni, Ulla. Og jeg skal lige høre dig, Anne-Louise. Er du også glad? Jamen, det kan du tro, jeg er, Lars. Og nu skal vi møde en anden kvinde, der også er virkelig glad.